hedder Benjamin. Mig og Anton, vi har lavet vores egen mini-skaterrampe. Og vi vil gerne vise lidt om, hvordan man kører på den. For vi er nemlig ved at blive rigtig gode til det. Vi starter ud sådan med det småtte, det er sådan det nemmeste for dem, der ikke er så gode til det. Derfor så starter vi sådan langt med i klasserne. Okay, vi tager lige nummer, for det giver ikke så godt. Skete der noget? Vi er så tilbage efter Benjamins lille fald, så nu prøver han lige at vise videre, hvis han kan. Okay. Nej, det må jeg jo skille til. Det er de der små nemme ting, det er altså ikke så godt til. Det er så nemt. Så vi prøver igen med sådan lidt mere klasse på, med at tage tilløb. Så lige på stående der. Ellers så er det ikke okay. Skal vi tage en pause, eller? Nej. Du klarer det. Det var godt. Okay. Prøv at se, om du kunne droppe den. Eller. Fuck. Au. Nu bliver du nødt til at tage en pause. Jeg er så tilbage. Husk at, der skete ikke noget. Det var bare lunt. Ja. Ja. Okay. Nu vil vi gå lidt op i de højere klasser. Linje 10 måske. Så. Vi skal lige. Det er dropping og rampe, det her. Okay. Kommer nu. Er det noget spyt i munden? Oh fuck. Det skete noget. Ja, jeg tror han er... Jeg er helt okay! Jeg prøver igen! Jeg har fået en lammelse. Jeg prøver igen. Jeg prøver igen. Okay. Jeg kan nok for det. Det var så Benjamins lille ungdomsskole i skateboarding.